Denne video er en introduktion til anvendelse af historisk metode i forbindelse med større opgaver som f.eks. DHO, SAP og DIO. Når du skal arbejde med en overordnet problemstilling, det kunne f.eks. være, hvorfor er den danske velfærdsstat under pres, så vil det være relevant at inddrage historie, fordi historien kan være med til at forklare både fortidige, men også samtidige problematikker. I en opgave vil det være naturligt at anvende historie til baggrundsviden om et emne. Det kan være, at du vil fortælle om, hvordan den danske velfærdsstat er opstået, og hvordan den har udviklet sig frem til i dag. I den forbindelse vil du typisk anvende fremstillinger, f.eks. bøger eller hjemmesider fra nettet. Men husk, ingen opgave i historie uden anvendelse af rigtige bøger. Når du vælger bøger, og særligt når du anvender hjemmesider, skal du være påpasselig og kildekritisk. Wikipedia kan redigeres af alle og skal anvendes med omtanke. Undgå sider som Spademands leksikon og lignende, og vær opmærksom på, at der bag enhver historisk fremstilling er en historiker, der beskriver den historiske gang ud fra hans synsvinkel. Det er det, som vi kalder tendens, men det kommer jeg ind på senere. En historieopgave kan ikke kun være baseret på fremstillinger. Den skal også altid indeholde primære kilder. Kilder kan være mange ting. Tekster, billeder, dokumentarfilm, tabeller og statistikker. Hvilke kilder du vælger at arbejde med er afhængig af din overordnede problemstilling. Hvis du vil arbejde med, hvorfor den danske velfærdsstat er under pres, kan det være, at du vælger at analysere taler af fremtrædende politikere. Eller det kan være, at du vælger at analysere dokumentarfilm om den danske velfærdsmodel. Eller det kan være noget helt tredje. Når du skal analysere kilderne, skal du anvende kildekritik. Kildekritik er historiefagets grundlæggende metode. Alt efter hvilken kildetype du vælger at arbejde med, kan der være forskellige måder at anvende kildekritik på. Din lærer kan give dig specifikke anvisninger til historisk billedanalyse, historisk filmanalyse og analyse af skriftlige kilder. Men uanset hvilken kildetype du arbejder med, er der en række grundlæggende spørgsmål, som det er nødvendigt, at du stiller. Først og fremmest er der en masse faktuelle omstændigheder omkring kildens oprindelse, som du skal have slået fast. Hvad er det for en kildetype? Er det et interview, en dagbog, en tale, en film, en valgplakat eller noget helt andet? Og er hele materialet gengivet, eller er det kun et uddrag? Hvornår er den fra? Hvilken periode hører den til, og hvilke begivenheder kan den sættes i forbindelse med? Hvem er afsender, og hvem er modtager? Hvor er den fra? Er den fra Danmark eller et andet land? Eller fra en bestemt by. Det er også vigtigt, at du har sat dig godt ind i kildens indhold. Hvis det er en tekst, hvad står der så egentlig i den? Hvordan er kilden opbygget, og hvordan argumenteres der? Her kan man eventuelt anvende metoder fra de øvrige humanistiske fag, som for eksempel argumentationsanalyse. Og hvad er kildens budskab og formål? Du skal også vurdere kildens troværdighed. For at afgøre kildens troværdighed er det nødvendigt at kigge lidt nærmere på ophavsmanden til kilden. Er det en første eller andenhånds kilde, det vil sige har personen været vidne til det, der berettes om, og gør det kilden mere eller mindre troværdig? Er kilden samtidig eller ikke samtidig med det, der berettes om, og hvilken betydning har det for kildens troværdighed? Historikere elsker at tale om tendens. Du skal vurdere, om kilden er tendentiøs, det vil sige, har ophavsmanden haft en speciel hensigt med kilden? Er der nogle bestemte holdninger, der kommer til udtryk? Når du har stillet alle disse spørgsmål til din kilde, kan det være, at du oplever, at ikke alle spørgsmål er relevante for din problemstilling. Så er det op til dig at vurdere, hvilke spørgsmål og svar, der er relevante at medtage i netop din opgave. Denne video er en introduktion til, hvordan du kan arbejde med kilder. Det kan være nødvendigt at supplere med andet materiale. Spørg eventuelt din lærer.